footprint to be seen. A kingdom of isolation, and it looks like I'm the queen. The wind is howling like this swirling storm inside. Couldn't keep it in, heaven knows I tried. Hvad fanden jeg kan gøre? Jeg kan ikke gøre noget for helvede, mand. Hvad kan jeg gøre? I dag er der mange gode løsninger. Ikke bare for at hjælpe miljøet, men også spare dig som forbruger for mange penge. En af de ting, man kan gøre, er at få lavet en energimåling af sit hus. Denne måling kan fortælle dig, hvor dit hus måske har brug for en lille opdatering. Dette kunne fx være efterisolering af dit hus. Mange ældre huse er kun isoleret med 100 mm loftisolering, og det er meget af den varme, vi bruger for at opvarme vores huse, stige op gennem loftet og ud, kan dette med stor fordel betale sig at efterisolere med 300 mm. Dette er der også krav i nybyg, og disse krav bliver kun skarpere og skarpere med de nye 2015-regler og 2020-regler. Ligeledes kan det betale sig at hulmursisolere, hvis dette ikke er gjort. Dette gælder især for ældre huse, hvor der slet ikke er nogen isolering. Alt dette er dog også et krav i nyere byg, hvor man ifølge 2010-reglerne skal have mellem 300 og 400 mm, hvor der i 2020 skal have 500 mm på loftet. Ligeledes bruger mange husejere hvert år flere tusind kroner på at fyre op, fordi deres vindue ikke er ordentligt isoleret og kulden pisser ind. Derfor må dette også anses for at være en god investering. Ligeledes at få skiftet sine vinduer ud til energiruder, hvis dine ruder er etlagsglas eller dine rammer er slidte. Et andet sted, hvor man især kan spare penge, er inden for VVS. Rigtig mange husejere kører stadig med gamle cirkulationspumper og varmepumper, som bruger alt for meget energi. Her kan man med fordel udskifte til en nyere pumpe fra Grundfos, der bruger langt mindre, så ligeledes må dette ses som en god investering. Et andet sted at spare er ved at isolere sine synlige rør. Mange af de penge, vi bruger på at varme vores brugsvand op, forsvinder som varme på ikke-isolerede rør. Ved bare at isolere med 50 mm kan man spare 400 kroner om året for en investering på omkring 3.000 kroner. Så disse må anses for at være en god investering. Ligeledes kan man også spare penge ved at udskifte sin varmekilde. Hvis man har et ældre hus, som enten bruger olie eller el til at opvarme sit hus, kan man med stor fordel spare penge ved at investere i et jordvarmeanlæg. Dette anlæg bruger den oplagrede varme i jorden til at opvarme dit forbrugsvand og giver derved gratis varme. Så har man en ældre bolig, er dette en rigtig god investering. Man kan også vælge at få installeret solceller på sit tag. Solceller er under konstant udvikling, og priserne varierer meget. Men om sommeren kan et 6 kW anlæg stort set producere gratis. Overproducerer du på dine solceller, kan du sælge det tilbage til elnettet for 60 øre per kilowatt. Så dette må også anses som en god investering, hvis du i forvejen betaler for meget i forbrug. Hvis du som forbruger allerede er godt med på beatet, kan en af de små ting, du måske har overset, være udskiftning af dine lyskilder. Gamle glødepærer og halogenpærer bruger mellem 30 til 50 watt i timen, men ved at skifte til nyere LED-pærer, som bruger 5 til 10 watt, kan man derved hurtigt spare penge på sin elregning. Med en tilbagebetalingstid på omkring 1 år, må dette anses som meget fordelagtigt. Og vi har brugt meget af vores tid på at sidde og regne i et program, der hedder Energy. Dette program kan hjælpe alle med at prøve at se, hvad de kan gøre for at energioptimere sin bolig. Ved at indsætte sine udgifter på el, vand og varme, kan man derved få et overblik over, hvor der er hurtige penge at spare, og ligeledes hvor der er få penge at spare. Vi mener ligeledes, det er en god idé at investere i måder at få alternativ energi. Her ser vi store fordele i solceller, da de har et stort potentiale, og ligeledes er konstant under udvikling. Ligeledes giver det dig mulighed for at sætte strøm tilbage til nettet, og derved tjene lidt ekstra. Til sidst får jeg lige et billede af Al Gore og den dejlige sol.